Hej. Er du massør og er du momspligtig, så har vi et forslag til dig. Vi har lavet en skabelon, hvor du kan regne ud, hvad det vil betyde for dig at blive momsfritaget på dine behandlinger. Ved at indtaste dine udgifter og indtægter, og dermed se, hvilken forskel det vil gøre. Det er gratis at få. Du skal bare skrive til info@am-academy.dk for at få tilsendt den her skabelon. Hvis du så kan se, at det ville måske være en rigtig god idé at blive momsfritaget, så har vi lavet et nyt blended e-learning kursus til massører, der gerne vil momsfritages. Et kursus, som du jo kan tage i dit helt eget tempo. Du skal kun møde ind på skolen til 2 seminarer i løbet af det år, som vi forventer, at det maks tager. Og der vil være nogle forskellige seminarer at vælge imellem, hvor du kan tilmelde dig. Så skal du slutte af med en eksamen, og så har du de timer. Vi har prøvet at lave et forløb, hvor der rent faktisk også er noget værdi for dig, så det er ikke bare for at få timer, men hvor du rent faktisk også lærer noget. Vi ved godt, det er forskelligt, hvilket niveau man er på som massør, så vi har selvfølgelig prøvet at lave nogle forskellige indhold, så vi håber på, at vi kan ramme alle, at alle får noget ud af det, rent læringsmæssigt også. Vi håber, at det her kan hjælpe en masse massører med at få en bedre indtjening, og dermed få det lidt sjovere, kan man sige. Så kontakt os, hvis du vil høre mere. Du kan også læse mere om det på vores hjemmeside. Under rap og momsfritagelse er der det kursus, der hedder den primære behandlingsform, massage, og det er her kurset er. Skulle du mangle nogle teoritimer også, jamen så kan vi selvfølgelig også klare det. Det har vi også som e-learning og blended e-learning kurser. Så kig på vores hjemmeside, skriv til os eller ring til os på 44 53 57 51 og få en snak med os. Det er ganske uforpligtende. Håber vi ses.